Velkommen til IT to Trust. Mit navn er Troels Reich. Mange virksomheder får foretaget en årlig scanning af deres netværk. Men hvad med de andre 364 dage? Hvordan ser sikkerheden ud der? Har du et klart overblik over enhederne på dit netværk? Er du klar over, hvilke sårbarheder du har, og hvilke du skal fjerne først? Det er blot nogle af de spørgsmål, Tenable Security Center kan hjælpe dig med. Med Security Center fra Tenable får du svar på dine spørgsmål. Du kan nemt se, hvilke enheder der er på netværket, og hvilke trusler der måtte være. Du kan lave rapporter til ledelsen og til revisionen, og danne dig et overblik af sikkerhedsniveauet. Hvordan kan Security Center fra Tenable så hjælpe dig? Jo, Security Center indsamler de informationer, som de forskellige moduler i systemet indrapporterer. Det er f.eks. fra scanneren, fra den passive sårbarhedsanalyse, fra agenterne på computerne eller fra logscanneren. Der kan laves grafer, der kan laves rapporter, alt kan tilpasses. Der ligger et hav af forskellige skabeloner fra Tenable i systemet, og du kan selvfølgelig også lave dine egne. Du er på forkant med sikkerheden, og du kan hele tiden se, hvordan det ser ud på dine scannede enheder. Du kan f.eks. se, om der er sårbarheder, du skal gøre noget ved, eller om dit netværk er under angreb. Med Security Center er du på forkant, og du sikrer dig imod trusler. Tenable har leveret innovation inden for IT-sikkerhed i over 10 år og har mere end 25.000 kunder. Vil du høre mere om Tenable Security Center, så ring til os på 70 22 38 10. Tak fordi du kiggede med.